Der. Ja. Det der, det var så huset, vi fandt. Og det der, det var så den der ting, jeg fandt ude på lossepladsen. Buff. Jeg tænkte godt ville være med. Nej, men vi har sat vores kister op, og jeg har været en lille bitte smule ned ad mig. Jeg fik noget cobblestone og noget dirt, ikke? Jeg er gået i gang med huset. Vi har lige fået sættet vores energy condenser op, som vi havde for det gamle map. Energy condenser. Og vi har ikke nogen kollektor endnu. Men vi har diamanter nok til det. Ja. Men jeg tror at også, at jeg går ned og miner. Jeg bygger lidt videre på huset. Og jeg tager nogle torches med. Ja. Så vi ikke bliver totalt blinde. Og jeg har lavet en lille trappe ned til... Det er det mest irriterende, det er, hvis man... Ja, det er det Jap, der har bygget. Ja. Take it. Og jeg miner, som jeg miner, og han bygger, som han bygger. Ja. Det gør han på det. Nej. Uanset for mange hates vi får. Ja. Så der er jo bare en ny kanal, der hedder Cake Crafters 4. Ej, det skulle jeg ikke have sagt. Problem. I can see the world outside. Jeg laver lige en sav. Ja. Jeg har noget her. Og jeg siger på forhånd undskyld, hvis at jeg glemmer at sætte lys. Det kan godt være, at jeg glemmer det. Det er bare så irriterende, når man ser sådan en YouTube-video, og det bare helt kulsort. Ja, det vil vi altså kede af. Sådan det. Ja. Vi er altså ikke... Forkert kanal. Yes. Vi advarede jer fra starten, men I lyttede ikke til os. Ja, I ser også den her video. Hvad sker der for jer? Hvem siger, de gør? Nej. Du skal ikke gøre mig forvirret. Det gør jeg heller ikke. Jeg fortæller dem bare sandheden. At du gør mig forvirret. Ja, jeg gør dig forvirret. Nej, jeg skal også lige have en skov. Ej, fuck, hvad det her provokerende. Jeg skal have lavet nogle trapper. Du banner? Ja, det gør jeg. Yes. Altså, han er bare for syg, altså. Ja. Det var faktisk ham, der startede med at finde mig på lossepladsen. Ja. Og så fik jeg et hus, og ja. Nu fandt jeg så ham. Ja. Det er fordi, han tog mit hus. Undskyld. Nå, var det dit? Undskyld. Ja. Nå ja, det kan jeg egentlig godt huske nu. Du siger det. Ja, jeg siger det. Ej, hvor mærkeligt. Jeg siger det til alle, der vil lytte til mig. Oh, fuck. Oh yeah, I have a one stack of cobblestone trapper. Hvad fanden? Og nu skal der kraft i ham med. Nej, det er ikke det, jeg vil. Det er det, der jeg vil. Afbrydelsen. Hvad skete der? Jeg laver lige et hurtigt klip. Det må jeg altså virkelig undskylde, men det gør jeg altså. Ja, hej igen. Vi skulle lige fikse noget, og jeg skulle lige lave trappen færdig dernede, og nu går jeg så op og laver den der skov. Yes. Ja, jeg ville altså ønske, at der var nogen af det. Det er fedt. Ja, jeg synes bare, jeg så noget. Synes jeg også. Ja, det må du. Ja, fuck det. Lad os se. Hvis jeg lige der. Hey, der er sgu da nogen. Lad os se. Hvad? Okay. Jeg tror, de er på vej herop. Nej. Hvor fanden er der noget, jeg kan lave en skov af? Nej, der joined. Oh my god. Oh my god. Gastes. Oh my god. Hvorfor har vi ikke noget træ? I don't know. Det er fordi, jeg bruger det hele. Fuck dig, det er fucking svin, mand. Og jeg banner, ja. Lev med det, eller lad være. Ja. Who are you? I hus. Thank you very much. Det synes jeg altså, det er mærkeligt. Der er altså nogen dernede. Ja, det synes jeg også. Yes.
Hvor han... Jeg prøver lige at kigge igen. Nej, han kigger. Hey, Ja. jeg zoomer ind på hans fjes. Så I går ned til dem? Ja, hvorfor ikke? Ja, let's go. Ja, men vi ved ikke, om de er fjendtlige, så hold en spade frem, så vi kan dræbe dem, hvis de prøver at dræbe os. Ja, men vi er ikke... Vi er ikke fjendtlige, så hold nogle trapper fremme. Nu det er en vist Superpik 007, og en diamanter i hånden. Oh my god, de har en næsten... Hey! Hej. Hello? Oh my god! En diamant! Vi har en diamant! I got some diamond! Hej. Hello? Hej. Gider du ikke svare os? Han kan ikke lide os. Hello? Hello? Hvorfor svarer han os ikke? Han er kom, vi viser røv til ham. Nej, fy! Åh! Det må vi ikke. Okay. Fordi Jeg skal nok lade være her. han gav os diamant. Jeg kan hoppe over ham. Det er sjovt. Vi er solceller. Red power solceller. Og vi har også en energy condenser. Collector og relays og... Vil han snakke med os? Ja. Hallo? Hej. Ja. Ja, så vi troede bare, du var rigtig genert og bare stod stille og troede ingen. Ja. Men vi er blevet dine nye naboer, det er ikke awesome? ja, vi bor der på bjerget. Ja. Må vi komme ind? Ja. Tak. Hallo. Jeg kom ind først. Hey, vi skal lige huske at lukke døren, ikke? Ja. Ej, du har glemt at tørre dine fødder af. Ej, det må du altså virkelig undskylde. Jeg gør det lige herude. Nej, du samler bare sand. Ej. Ja, vi bor deroppe. Ja, du kan zoome ind op på bjerget, så kan du måske se os. Oh my god, du har fundet olie her for det awesome. Det er sejt. Wow. Du har mange diamanter. Ja. Du har en stack? Ja. Må jeg få dem? Nej. Hvordan har du fået dem? Hey, vi kan jo spørge ham. Har den noget glowstone? Bare et glowstone? Som vi kan låne? Få? Ja, få. Du må gerne få noget dirt for det. Værsgo. Hvad lige? Her, du må faktisk gerne få 11. Ja. Og er han bare sød? Yes! Fik du? Ja, så behøver vi ikke gå ned. Jo, så lagger vi ikke mere. Ej, mange tak. Hvad hedder du? Superpik. Okay. Yes. Det er okay. Tak, Superpik. Nå, vi vil gå tilbage. Ja. Jeg skal ikke forstyrre dig mere. Nej, Ja, du ser slet sådan rød ud i øjnene. ja. Hvad er det der for nogle røde handsker? Hvor har du købt dem? Jeg kunne godt tænke mig et par med en til. Ja. Au! Nå, jeg tror, vi skal gå smut nu. Nej, pappa dræber os. Hvad er det? Det er et paparazzi. Paparazzi. Han vil have billeder af os. Nøgne. Nej. Der er noget, jeg har misforstået. Ja, dig. Hej. Jeg har bare dirt. Jeg kan bare hoppe op. Haha. Fuck dig, du er meget hurtigere end mig. Ja. Jeg kan ikke engang finde ud af at sætte dirt under mig. Dirt. Jeg kan ikke engang tackle. Ja. Jeg skal have noget mad. Jeg er sulten. Anmusner. You got it. Hvad fanden var det nu, jeg skulle hente? Jeg laver noget glowstone. Jeg laver noget brød. Okay, så står jeg her i mit bageri. Og jeg hygger mig så meget, at det er så sjovt. Og så spiser jeg mit brød, som jeg kun har craftet i min crafting. Så det må faktisk være ret ulækkert bare at spise rent hvede. Eller wheat, eller hvad. I kalder det. Yes. Banjama. Sådan der. Jeg tror lige, jeg kan nå at bygge en kollektor. Ja, det må jeg. Kan du hente noget sand? Jeg er slet ikke holdt øje med tiden. Så vi må altså til at takke af nu. Farvel. Hej.